Pierre, 24 timer til en ny europæisk opgave hernede i Tiraspol i et hjørne af Europa, vi ikke har været så meget. Hvordan ser du frem til den opgave, der venter? Vi ser frem til kampen, og vi håber, vi kan komme hjem med 3 point. Det ville være godt for vores udgangspunkt i puljen. I fik en fin start på Europa League med 0-0 hjemme mod Lokomotiv Moskva, som jo er et stærkt hold. Hvad betyder det, at I har fået det afsæt i gruppen indtil videre? Jamen, det var en god start at få point i første kamp, så nu må vi se hvordan Sheriff er at spille mod, men vi går selvfølgelig efter at gå videre fra puljen, og så skal vi have nogle 3 point på kontoen, hvis vi skal komme med en af de 2 bedste hold, så det ville være godt, hvis vi kan få 3 point i morgen. Og hvad giver dig troen på, at det skal lykkes? Jeg synes, vi har blivit bedre og bedre her, og vi bygger på hele tiden, og jeg synes, vi bliver bedre som hold. Så, jeg har troen på vores hold og vores evner, og vi har mange gode spillere, og når alle spiller godt sammen, så rammer vi et godt niveau, så tror jeg, vi kan vinde kampen.